Hej og velkommen til Galaxie Gallery. Det der er det mønster her, hvor jeg viser jer, hvordan man arbejder med metal. I den her video, der laver jeg lige noget mønster. Du kan enten bruge en dremmelmaskine eller en noget større maskine, som en vinkelsliber. Jeg viser dig, hvordan du behandler metallet, hvordan du kan lægge farve på ved at blande farven ned i lakken, hvordan du putter candy på, og hvordan du afslutter projektet. Men den her video, det er altså til Airbrush arbejde med metal. Til den her plade, der bruger jeg bare en lille dremmelmaskine, og i kanten her, der laver jeg altså noget mønster, som jeg går igen hele vejen ned. Mønster, det skal jo forestille dig at være bunden til selve billedet. Du kan også fortsætte med mønster herinde. Det kan man gøre, som man har lyst til. Men næste gang så viser jeg, hvordan I gør den her ring, så den er klar, og malingen og det hele kan blive vedhæftet. Ellers så får du det problem, at det skaller af, når du er færdig med dit projekt. Men jeg siger tak, fordi du kiggede med, og på gensyn.